Jo. Jeg sagde lol. Yep, sjovt, ja. Hey, Fantomtisseren, hvis det er, du gerne vil have det her hack, jeg bruger, så er det stadigvæk X22. Your YouTube channel is going to ban too. YouTube won't allow those when they see this demo. Hvad så? Hvad siger du? I said you're being demoed, and in YouTube your channel will be deleted. Helium, bro, er det dig, der har 400 subs? Det er hvad? Er det dig, der har 400 subs på 400 subs på YouTube? 400 subs? Nej. Okay, så er det ikke dig. Du kom ind på det forkerte kanal. Altså, tror du på det snart, eller hvad? Tror du stadigvæk ikke på, at det er det her... Nej, men altså, tror du stadigvæk ikke på, at det er X22? Nej, det ligner det ikke. Nej, men altså, det er nok fordi, jeg ikke kan finde ud af at sætte settingsene for det. Mig? Nej, ikke for noget shake af helvede. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Altså, det forstod jeg ikke lige. Ja, det forstår jeg heller ikke selv. Det ligner bare ikke X22. Kill. Trick.